Mine damer og herrer, her for et år siden, jeg tror der var nytårsaften lige omkring, sidste år, der var en, der holdt op med at spille live, en af de største rock'n'roll-stjerner herhjemme i Danmark, så vi gør det for ham i stedet for. Et rygte sviger rundt, så bor vi som en lille by. Jeg siger det!
var. Tusind tak, vi klapper lidt, jeg skal ikke klappe.